Nej, det er min, det er min. Nej, det er okay. Det er ro på spil. Sebastian på plads. Sebastian sammen. Sebastian bold. Jules fandt ind i midtbanen igen. Niklas, prøv at køre længere væk. Så Jules ligger der. Bare længere over. Længere over. Alexander! Kom nu der! Kom nu, Gade! Godt, Alex. Nora. Hey, kig på bolden! Kom nu lige! Sådan, Emil! Rolig! Godt komme ud, Anker, ja. Sebastian hjem! Har han meget plads derinde nu? Hvordan kan der komme så meget? Sebastian, kald på den, hvis du vil have den. Julius, kom væk fra Niklas! Kom væk fra Niklas! Kan det findes så mange? Julius, tag ned bagved og hjælper. Han er der. Spil igen. Kald på den, Magnus. Så er det hurtigt. Hjemme, Alexander, kom! Højre! Spil ham lige! Hvad spiller? Hvad gør vi så? Rigtigt, orienter os. Skal vi vise dig, hvem er oppe bag Emil? Kom, Andreas! Ja, rigtigt. Kom lige der i midten, Julius. Det er helt rigtigt. Han skal trække imod dig. Så skal Andreas komme bag, og du kan spille en af de to. Sebastian, bare overad. Overad mod Alborg. Overad mod Alborg. Kom bredt, Magnus. Kom bredt. Magnus, lige her. Kom på længere, Magnus. Ellers skabe et hul. Vend spillet! Vend det! Og Julius. Sebastian, tag til dig. Det er masser af tid. Og 1-2. Bliv med at spille. Rolig. Magnus! Ud af! Højt dog! Så nu trykker det af bare! Og Sebastian, sidste minut! Albert, bliv ved det pause! Kom nu, Niklas! Kom nu, giv dig! Og det er væk! Ro på! Midtbanen, træk væk og kom imod bolden igen. Julius er der også, Godt spil, afsted. Magnus, højt, ud af Magnus, nu! Rød, Magnus, mød det! Hold Mathias! Godt, Magnus, spil bolden! Hold Andreas, skyd! Det vil godt komme ned, det der. Spil bolden! Julius, fald ned og hjælp! Julius! Han tager det bolden, så sparker han ind på hans fod, så kan han væk derude. Slå bolden! Og frit for. Ind i feltet! Hold den, Thies! Og se ham. Julius hjælper. Flot, Sebastian. Lige ud, Magnus! Kom hele vejen, Sebastian! Afvent! Rigtigt, Albert. Fornøjelse, Albert. Albert, Godt løbet, Albert. Super! rolig! Flot. Magnus, ud af! Første gang, han er der. Victor, det er din side! Det kan han ikke gøre nu. 4 sekunder med. Jeg står med den. En er der, ikke? Det er bedre, fordi I to I får bredde mellem hinanden. I skal ikke løbe så tæt. Så når vi har bolden, så skal vi komme lidt væk fra hinanden, så vi kan få lidt mere afstand over de bolde, I slår. Det er så fint, om lige tager lidt mere igen. Jo, så vi skal tæske. Kæft, de spiller godt, drenge. Det er godt klar over det. Det går fandme godt. Nu skal vi lige ind og give det sidste. Det er godt, drenge. Jeg er lige en halvleg mere. Hvor er Albert klart? Super klart. Albert, du skal passe på med at gå frem med bolden. Der er lige nogle gange, hvor du synes, at jeg lige kan nå at bryde bolden, hvor de så får en prikket rundt om, så kommer vi altså under til. Du kan også godt mærke det, at de er gode til at lave den der. Så står lige sidste gang her. Så står du her. Og det var fordi, du står lidt for tæt på.
Det sker, fordi du falder ud af kampen. Du glemmer lige lidt at komme over til din mand, så kommer du over til ham, og så laver han lige vendingen på dig med det samme. Der er mange mænd. Ja, men det er det sidste der. Klassisk forsvar. Ja. Du presser ham bare ud af. Det er skide godt. Se, Sebastian. Kan ikke skyde på mig. Hvor er skuddet idéer. Gode idéer. Det fører der 200. Hvad? Jeg fører 200. Fører du 200? Ja, de fører 1-0. Og så er det benskænden over. Og så Victor, du tager lige en halvleg mere, ikke? En lille 4. Den dårlige fod, eller hvad der? En 4 kan sgu ikke slå mig ned. Du har så der gjort det. Men der var altså også... Stop lige. Stort set. Han var sådan en her. De har masser af energi. Ja, en banan lige hurtigt. Var det ikke 500 i der? Original. 500 og en rød. Ej, det var 300. Stor i overtal. Ja, det var det. Det var godt have valgt at skyde på det tidspunkt, at skyde på dig. Fordi der var kun... Ja, det var 300 i. Han har lige stukket af. Han tog lige turen for mig. Jeg har håbet, Sebastian han har hugget mig før. Jamen, det skulle han ikke gøre. Den sådan er det. Der var den. Det er først, han kom ud og møder ham der. Jeg skal lige have det sidste træk. Og så er det godt. Jeg bytter rundt på det. Bare lige 2 sekunder med før Sebastian. Hvor lang tid spiller vi? Så bare helt op i hjørnet. Kun? Kan de ikke holde til mere? Og nogle af dem kan godt. Så skal Albert op, og så skal Gade ned bag. Men hvorfor ikke lade bare spille her? Nu får han hele kampen op. Nu har han også begyndt at finde ud af det. Han skal. Så skal vi være for Albert på samme måde, vi så får. Det er jo lidt godt at prøve at bytte. Det prøver at bytte. Han ved jo ikke. Se, hvad han gør ned til sidst. Det er klasse. Det er klasse. Ja. 2 på 1. Det var du ikke i form. Ro på! Og hjælp ham igen. Og spil ud af. Han er der modsat første gang. Han kan hjælpe ham igen. Og Sebastian. Er det rigtigt, du bliver Julius der? Flot spillet. Er det okay? Godt, kom hjem, Victor, det der. Bliv ved med at løbe hjem, Victor. Kom hele vejen hjem, Sebastian. Albert, jeg har sådan træer dernede. Skal lige dele dem af? Sæt til dig, Magnus. Kør, Gade. Og Julius. Sebastian. Husk, at du er defensiv, ikke også? Nu er jeg hurtig. Du ind og hjælper herinde. Sebastian, ind for mål. Kom nu. Magnus, det er dig dernede. Det var bare dig selv. Jo, det gør. Tæt på dernede, Victor, tæt på. Ja, du skal ikke længere ned. Ja, hvis du kan løbe fra den, så er det okay. Det er det sammen. Kom, det er dig, Sebastian. Nu kan jeg godt mærke, at Afvend de 2 mand. en lille sten, der rammer mig. Slå bolden, slå den. Luft, kør, Gade. Ah, det er synd, det der. Rigtigt. Sebastian, husk din mand. Kom nu. Bare ned i linjen, bliver klar til at løbe ud i toppen. Ned i hold. Han er der. Til på. Hop. Slå. Ikke tabe den der. Kom nu! Og lige ned. Flot, Albert. Så ind på tryk på den, sådan. Slå den, Kom nu. Bliv med at møde bolden, bliv med at møde dem, bliv med at presse dem. Sebastian, du har smidt din mand. Ned ad linjen. Julius, du har en bagved. Ro på. Skal Gade ned, skal Sebastian frem, for han løber frem hele tiden alligevel. Du bytter rundt på det der. Vi bliver med at spille sådan her. Så Niels, løber!
Over, brøden! Lille brik. Din første touch. Kom ned, Victor. Det er fint brudt, Niklas. Det er fint. Karsten! Lige hjem. Jeg har! Kom med! Okay, Rasmus. Niklas, det var dejligt at se, at du brød den dernede før. Det er ikke for langt op. Hey, længere op! Godt, Albert! Kom, Patrick! Væk! Victor, kig op. Godt, Sebastian! Mand igen, Sebastian, så er det super fint. Rigtig meget nu. Nu er lige med hjem, ikke også? Tak, Lars! Mand igen, Sebastian. Råber! Albert! Åbne herovre i siden. Venstre kant. Kør på, Alexander! Kør på! Hold for den! Tryk af! Nu! Det er okay, Rigtig, afsted! Han er der igen! Gør det, Victor! Kom nu! Kom igen, drenge! Sebastian bagved! Bagved dig, Sebastian! Løb nu i stedet for! Godt, Alexander! Hey! Prøv at høre, det er en rigtig god pakke herovre. Bliv nu ved. Godt,